Tommy, vi står her i Düsseldorf, og fra Isabellas side har I jo intet mindre end en verdensnyhed med. Det må vi sige, vi har. Vi har lavet telt på 4 meters dybde. En stor penta, som hedder Prisma. Prisma er et godt navn, det er også noget med nogle kanter og nogle vinkler. Og den ligner penta, men er 4 meter i dybden. Og med lidt ekstra udstyr, man kan tilkøbe, så kan man forskyde fronterne ind imod teltet, eller ud og lave kanap, eller flytte begge fronter ind. Så der er mange fleksible muligheder i en Prisma. Det er jo så nærmest en fusion imellem en Forum og en Penta. Ja, for dig, der kender vores modeller, så er det faktisk lige nøjagtigt en fusion mellem Forum og Penta. Og mange har søgt ligesom Penta en stabilitet, og også noget, man kan have stående som langtidscamping. Og det kan man med Prismaen, fordi den har kun megastænger, det vil sige de ekstra tykke stålstænger med dobbelt forskruning på alle rørene. Den har en facon, så vinden praller af, næsten uanset hvordan det er. Den har udhæng hele vejen rundt, som Forum ikke har, men som Pentaen har. Og den har en ekstra kraft, eller ikke en ekstra kraftig, men en ekstra god akryl. Og det er der, hvor man skal lægge mærke til detaljen. Den akryl, vi har valgt til Prisma, en helt ny teknologisk akryl, med en ny, kan man sige, imprænering, coating, der ligger inde i selve stoffet. Den efterbehandling, stoffet fået, gør, at den vil være mere smudsafvisende, og den er også, kan vi sige, tættere, men stadigvæk ånder. Og den er jo også i nogle helt nye farver for Isabella. Ja, vi har valgt nogle gyldenbrune farver, kombineret med lidt sandfarver og så videre. Så også for at prøve af med lidt andre farver. Den passer jo til langt de fleste vogne, så det kan være interiører, det kan være eksteriører. Og kraften, at man har den, kan få den ind til 2,5 meter i dybden, og man kan dele det op, som man kan, så er det også muligt at varme det op. Det er muligt at varme det op, og selvfølgelig passer vores standard 2,5 meter termoloft. Passer jo op under, så du også kan få et termoloft i basisteltet. Og det er jo meget, meget nemmere at dele op. Du kan også bruge vores standard rumdeler, hvis du vil det, og dele yderligere op ind i. Det tror jeg så ikke, der bliver behov for i telt som Prismaen. For det er bare det, du har dobbelt stue ude foran, det er jo som at termoruder. Der er bare det længere imellem, ikke? Så det giver en rigtig god isolering med termoloft. Så kan du i hvert fald klare en god, streng vinter. Tom, jeg vil godt se sådan rigtig se noget af det her fleksibilitet, der er i det her telt. Ja. Fleksibiliteten er jo, at det frontstykke, der egentlig sidder derude, det er jeg flyttet ind i indertellet her. Og det gør vi ved at tilkøbe en karm som den her, som er lynet op under taget, lynet ned i siden, og så passer det frontstykke ind i. Og det er jo lidt smart, at vi har lavet, kan vi sige, udligningen mellem fronten og siderne her i karmen, at du har myggenet, du kan få luftet godt ud, det er altid tørvejr herinde, og så selve frontstykket her kan du flekse med frem og tilbage, eller købe et ekstra sæt og have i begge sider. Ja, og nu står du også foran et dørstykke der, som man også teknisk set kan lyne af, så har man overdækket åben terrasse. Vi har valgt at have døren heroppe i den her side nu her, fordi vi har kanappen herude. Døren kan også flyttes op i den anden side, så man kan flekse lidt rundt på dem, så man stadigvæk har en udgang til siden, hvis man ønsker det. For der er rigtig mange, der godt måske ønsker at bruge hjørnet som indgang. Det kan du også sagtens. Gå ind her, så ind her, og så bruge det vinduesparti herude foran. Når man står herinde, så virker det jo ikke rigtig som et fortelt. Det virker jo nærmest som en lille lejlighed. Det er faktisk en stor lejlighed. Der er jo rigtig mange kvadratmeter herinde. Og med, kan man sige, kanappen, vi har her, det er jo den mindste model, vi laver den. Vi laver den fra 9,50 m, altså i skinnemål, op til 12,25 m, så fra omkring 5 meter vogn, og så op til de helt store vogne. Og det er klart, der vokser kanappen jo proportionelt med. Så, men det giver en vældig masse plads, at man har den halve meter ekstra i forhold til pentaen. Og nu ser jeg, nu er der midterstangen ned her, og det er jo en ting, der irriterer mange i forummet. Det er jo den midterstang, som er der uanset hvad. Nemlig, den her, vil den også være der, hvis du vælger at have den i fuld 4 meter dybde? Den vil være der, men egentlig så må du gerne tage den af, når du er der, for konstruktionen er som i en penta, og der er ikke ret mange i pentaen, der har den stående permanent. Og nu kiggede vi jo på den fleksible løsning i udestuen der, hvis man kan kalde det det. Ja. Men her, kan man gøre præcis det samme her så? Du kan gøre præcis det samme og rykke fronten ind her. Lad os nu sige, at det bliver kølig i aften eller andet. Så har jeg købt en ekstra front, så kan jeg lyne den i. Så kan vi bedre varme det op herinde bagved. Eller jeg kan trække begge fronterne ind jo. Det er jo smart. Så er du overdækket terrasse udenfor i fuld bredde. Det ville være noget smart. Du kan stå ud med din grill, og du kan lidt af hvert, ikke altså. Så meget fleksibilitet, det er der i hvert fald. Nu snakker vi om det kraftige stel. Det ser jo lidt anderledes ud end en normal stålstel. Ja. Vores megaframe har vi så givet ekstra skruer her, så vi er sikre på, at der er to forskruninger for at det låser ordentligt. Der er ekstra godstykkelse i selve stillen her, og rørene er væsentligt tykkere. Det gør jo faktisk, at selv på 2,5 meter, som vi er her, er de helt vildt stærke. Det vil sige, at de kan bære store snemængder, og de giver sig ikke i storm og snetrykket, så de holder fantastisk godt. En stabilitet, en sikkerhed. Og der ligger også noget, hvis du kommer hen på eftersæsonen, jamen få sat nogle overlægger i, få nogle støttestænger under, overvinder med den, snakker du med de forsikringsselskaber. Jeg kan ikke love, at alle vil gøre det, men jeg er sikker på, at de fleste forsikringsselskaber med de ekstra stænger,
vil forsikre den som værende et vintertelt. Og den har nogle store, flotte vinduespartier også i siden. Og der er der jo også med et andet myggenet. Det vil sige, det er varmt at anbefale. Jeg har selv prøvet denne sommer, hvor det bare var virkelig varmt. Og jeg har også haft det af vores andre telte med store myggenet i. Jeg ved, hvilken værdi det har, at du kan lukke hele vinduet op, beholde din gavl, montere dit telt og få en masse gennemluftning. Og i Prisman har vi myggenetsvinduer i begge sider, så du får en rigtig god gennemluftning. Og så alligevel lukke af om aftenen, når det begynder at blive lidt dug og lidt koldt. Og det er også mulighed for at lyne siderne ned, hvis man vil have... Ja, naturligvis nedfældbare, aftagelige fronter og gavle. Du kan skille teltet af, så det du faktisk kun har tag. Og det kan godt være en fordel, når I rejser det eller piller det ned. Man skiller det af, tager tag til sidst. Det gør det væsentligt nemmere både at bygge op og pille ned. Nu er der jo et sted eller et område, hvor der er lidt smag og behag, og det er jo sådan noget med gardinerne. Ja, det oplever vi rigtig mange gange. Her har vi så valgt at være lidt forud for sagen med Prismaen. For når man bestiller en Prisma, så skal man vælge, om man vil have de hvide gardiner, de ensfarvede, de nye forest, vi har, eller om man vil have de her med mønster i. Så der er frit valg på begge hylder, om du vil have det ene eller andet. For vi ved, der er meget delte meninger om gardiner. Og det skal fruen have lov til selv at bestemme, om hun vil have mønster eller ikke have mønster. Kæmpe plus. Og udover de store vinduespartier, der er, så er der også lidt ekstra. Det er jo klart, vi kigger meget på indemiljøet, og vi har lært meget af Pentaen. Der har ovenlys i taget, og det har vi ført videre herovre i Prismaen. Fordi jo bedre lys du får, jo bedre trives du selv, og det giver et godt indemiljø. Så derfor har vi valgt, at Prismaen også har ovenlys i felter i tagduen. Tagduen er jo kraftig polyester, der er meget smudsafvisende og rigtig vandtæt og kan tåle store mængder regn og ting og sager. Så det er hele vejen igennem rigtig god kvalitet. Det bedste, vi kan levere.